Hej med dig, det er Peter fra Diskotek Venus. Jamen kun ganske få dage tilbage af 2024, så synes jeg lige, at det er på høje tid endnu en gang lige at fejre og markere det her flotte 40-års jubilæum for mange af de rigtig gode sange, der kom i 1984. Jeg kan jo snakke i timevis omkring den gode musik fra dengang, men nu har jeg altså fundet en lille stak her, som jeg synes selv, at det er nogle af de rigtig super gode numre fra 84. Men har du selv nogle gode bud, så skriv det da endelig i kommentarsporet. Den første, som jeg lige vil dykke ned i, det er den her. Det er Modern Talking, You're My Heart, You're My Soul. 1984, kæmpestort hit og gennembruddet for Modern Talking. Og jeg skal måske lige give lidt baggrund, fordi Dieter Bohlen og Thomas Anders, de fandt jo først sammen sådan for alvor i 1984. Men Dieter Bohlen, han begyndte faktisk at skrive musik allerede da han gik i skole. Og jeg tror det var i slut 70'erne, slut 70'erne, der var han ansat på et pladeselskab, der hed Intersong, hvor han begyndte at skrive sange til nogle af de tyske schlagersangere. Og det gik jo ikke sådan helt godt. Der var ikke sådan de store hits iblandt. Han prøvede så også selv under et alias i 1980. Og det er faktisk året, hvor jeg startede min DJ-karriere. Det var der, jeg lærte Dieter Bohlen at kende. Hans musik i hvert fald jo. Men jeg anede jo ikke noget om, at han var Dieter Bohlen dengang. Jeg så bare uden på coveret, at han kaldte sig Steve Benson. Og nu kan jeg lige prøve at sætte på her, fordi da jeg første gang stod bag et par pladespillere, det var på det gamle Hotel Himmerland i Aarhus, hvor jeg bor. Og dernede der var der et album, der hed It's My Discotheque, volume 6. Og I kan se her, nu har jeg lige fundet faktisk også bagsiden af pladecoveret. Og den grønne pil, I kan se, der står der Steve Benson, Don't Throw My Love Away. Den var faktisk med på det album, og jeg synes egentlig, at det var et fantastisk godt nummer. Og senere så købte jeg også singlen, der hedder Love Takes Time. Det var også som Steve Benson, og så havde han en tredje single, som jeg ikke lige helt kan huske, hvad hedder. Men jeg synes, at det var rigtig gode sange, og de kom da trods alt ud på plade, så helt ringe var de dog trods alt ikke. Men der var stadigvæk altså ikke nogen store tophits iblandt, og han fortsatte lidt med at skrive. Faktisk så også efterfølgende fra 82 til 84 for Thomas Anders. Jeg tror, det blev til 6 singler eller noget i den stil. Men stadigvæk altså ikke noget tophit. Så var det, at de fandt ud af at gå sammen, Thomas Anders og Dieter Bohlen, i 1984 og dannede Modern Talking. Og så skal jeg da lige love for, at der skete noget med den her single, You're My Heart, You're My Soul. Og resten, det er jo bare historie. Der kom jo et hav af hits. Jeg synes faktisk, at den, der kom året efter, Brother Louie, er endnu bedre end You're My Heart, You're My Soul. Men sådan er der så meget, og smag og behag er jo forskellige. Men det hele, det begyndte altså i det herrens år, for 40 år siden, 1984, You're My Heart, You're My Soul. Ja, men lad os da blive lidt i Tyskland med ham her. Fancy. Men hans rigtige navn, det er Manfred Alois Sigget, og han er i dag 78 år gammel. Og han begyndte også i en tidlig alder at dyrke musik. Helt fra barnsben var han vild med musik, og han kom med i flere bands, både som guitarist og som sanger. Og karrieren den fortsætter i 80'erne, både som producer og sangskriver. Men så kommer igen året 1984, og det store gennembrud, også internationale gennembrud for Fancy med den her single Slice Me Nice, og den bliver jo efterfulgt af Chinese Eyes, Bolero, LADYO osv. Der var rigtig mange store hits med Fancy, som også stadigvæk holder den dag i dag, 2024. Men det hele startede altså med den her Slice Me Nice 1984 igen. Så en specialitet, vil jeg sige, fordi det her det er Frede Fup, og det specielle med den her, det er, at den er ikke at finde på nogle af de gængse Frede Fup albums fra dengang.
der skal man altså have fat i den her single, som er fra 1984. Og Frede Fup, nu sidder jeg lige og kigger på bagsiden, og her står der altså navnene på dem, der var med dengang. Og det var foruden Frede Nordbrink, Willy Jønsson, som mange sikkert kan huske fra gasolintiden. Der var Jens Breum, Jan Ettrup, Claus Agerskov og Thomas Offer. Det var medlemmerne, og der står også her, at den var indspillet i Sweet Silence-studiet den 3. og 4. juni 1984. Jeg kan huske, at jeg spillede den her nogle gange det var under en sommerflirt, jeg havde med Vækker Kro. Jeg var jo fast inventar på Simested Kro op gennem 80'erne. Men i juli måned 1984, der havde jeg en afstikker til Vækker Kro, hvor jeg kan huske, at jeg spillede den her med Frede Fup. Jailhouse Rock hedder side 1. Det er jo det gamle Elvis-nummer. Og B-siden, det er Buonasera, som vist originalt er helt tilbage fra 1953-54 stykker. Lidt en specialitet. Og apropos min sommerflirt med Vækker Kro der i 1984 i sommerferien, jamen så kommer vi altså heller ikke udenom hende her. Ja, Laura Branigan med Self-Control. Og den har jeg altså også bare spillet et hav af gange. Og hver eneste gang jeg bliver spurgt om, hvad er dit eget favoritnummer, Peter, fra 80'erne? Jamen, så må jeg i hvert fald sige, at når det gælder de udenlandske, så er det Laura Branigan med Self-Control. Det skal der ikke herske et sekund tvivl om. Et fantastisk nummer. Og den spillede jeg selvfølgelig også på Vækker Kro, der i sommerferien 1984 i juli måned. Det var 4 lørdage, at jeg havde aftalt med den daværende ejer, Leif Ørndorf, at jeg skulle spille på Vækker Kro. Og en sjov historie er det jo også, at da de her 4 lørdage de var gået, så kommer han så hen til mig, vi skulle afregne, og så siger han, jamen Peter, det går jo fantastisk det her, så vi ses jo bare på lørdag. Så måtte jeg så sige til ham, Leif, vi har haft den her aftale med de her 4 lørdage, og nu rejser jeg tilbage til Simested Kro. Så blev han sur. Men det var sådan, det var. Og jeg spillede aldrig på Vækker Kro igen efterfølgende, men det var rigtig sjovt lige at have den her sommerflirt dengang. Hvem ved, det kan jo være, at jeg kommer på Vækker Kro en gang i fremtiden. Man skal aldrig sige aldrig. Og en sidste ting lige omkring Vækker Kro også, og den her sommerflirt i juli måned 1984. Jeg havde lige købt den her singleplade også. Den hedder She's So Popular med Janice Marie Johnson. Der er sikkert ikke mange, der lige sådan kender den, men prøv at søge den på nettet og se, om ikke I kan finde den, og så prøv at lytte til den. Det er faktisk en rigtig god sang, og jeg kan også stadigvæk huske, at da jeg spillede den på Vækker Kro, der i juli måned 84, så kom der efterfølgende en op til mig ved mixerpulten og spurgte, kan du ikke spille den der igen? Jeg hørte ikke lige, hvad det var, den hed og sådan. Og vi fandt altså ud af, at det var den her She's So Popular med Janice Marie Johnson. Også lidt en specialitet, og igen 1984. Så har jeg også fundet den her gamle singleplade frem i mit vinylarkiv. Footloose. Jamen altså, 1984 igen, og det er jo en fantastisk dansefilm, som vi har set, jeg ved ikke hvor mange gange, men det er jo rigtig mange gange, som vi har set den, og den er lige god hver gang, præcis også som Dirty Dancing, og mange af de andre dansefilm, Grease og Saturday Night Fever, men Footloose og nummer her med Kenny Loggins, Uha, den har jeg altså også spillet rigtig mange gange. Og igen, altså et magisk år, det er det altså. Den er fra 1984 som end, og den er stadigvæk også en sang, som kan sætte gang i en fest her i nyere tid. Et virkelig langtidsholdbart hit, det kan vi ikke komme udenom. Så jamen, til allersidst her, så skal vi altså forbi Grand Prix, fordi altså Melodi Grand Prix'et i Danmark i 1984, det er historisk. Altså 1984, det bliver med rette kaldt for det gyldne Grand Prix-år.
Og nu har jeg lige fundet LP'en frem, og nu kan jeg sætte også lige et billede på her af coveret. Altså, der er det specielle ved det danske Melodi Grand Prix i 1984, at jamen, vel stort set alle sange, de holder og er kendte her i 2024, med ganske få undtagelser. Men lad mig bare lige sådan nævne i flæng fra det danske Melodi Grand Prix i 1984. Tracks var med. Lise Håvig og John Hatting med sangen Vi Hører Sammen. De fik en 6. plads. Så var der Aalborg-duoen Snapshot, Bodil og Lotte. De fik en 3. plads med à la carte. Og Licia Jønsson, som på det her tidspunkt var ved at gå solo fra Laban, jamen hun fik en 5. plads med sangen Det er en hemmelighed. Den er der også stadigvæk rigtig mange, der kender og holder af. Og hende, der jeg nævner nu, Sheila, med sangen Giv mig tid, hun er nok en af dem, som så ikke har formået at hænge ved som sådan og har et navn her i nyere tid. Men ikke desto mindre, så fik hun en meget flot 2. plads i 1984 i det danske Melodi Grand Prix med sangen, der hedder Giv mig tid. Og 7. pladsen, det var såmænd ingen ringere end Lennart Johannesson og company. Og fordi jeg lige siger Lennart Johannesson, så er det fordi, at han jo nu om dage er drivkraften i Fede Finn og Funny Boys. Og de er jo mega kendte for Kærligheden brænder. Men i 1984, der var han med og kørte gruppen, der hedder Boulevard. Og jamen, Boulevard kan jeg så også lige tilføje, at dem spillede jeg rigtig meget i 1981, det må det være, med American Dream, som jeg synes var rigtig god, og som jeg har spillet mange gange også. Men i 1984, der var det altså blevet tid til sangen, som var en hyldest til Liverpool, og alle de, som har startet deres musikalske karriere i Liverpool, ikke mindst The Beatles, der lavede de altså sangen Liverpool, som de fik en flot 7. plads med i det danske Melodi Grand Prix. Og John Hatting, jeg ved ikke, om det er historie, det må det nærmest være. Jeg har ikke sådan lige ved at tænke tilbage, kunne komme i tanke om, at der er andre, der har været med i det samme Melodi Grand Prix 2 gange, altså på samme aften. Men John Hatting, han var faktisk også med, foruden som tracks med Lise Håvig, der var han også med solo med sangen Donna Donna, som fik en 8. plads. Så er der selvfølgelig den allesteds værende dengang, Tommy Sebak, Pyjamas for 2. Han var lige uden for top 3 og fik en flot 4. plads. Og ja, den alt overskyggende sang og vinder det år, det var jo den her single her. Nu viser den lige frem. Det er Kirsten og Søren med sangen Det er lige det. Det store Grand Prix hit igen 1984. Og de fik jo faktisk også en rigtig god placering med Eurovision. Men når vi nu taler Eurovision, jamen, så jeg skal også lige vise den her forresten. Eldorado-boksen nummer 5, som jeg var med til at lave sammen med Jon Demilius og Henrik Sørensen, den derværende label manager ved Sony Music. Der blev simpelthen på Eldorado 5 dedikeret en CD3 udelukkende til Melodi Grand Prix. Og der er mange af sangene fra 1984 naturligvis også inkluderet. Og Eurovision, altså 1984, det var fuldstændig sindssygt. Vinderen det år, det var jo de svenske brødre Harris med De Gyldne Sko. Og sangen Diggiloo, Diggiley, som gik rent ind, og som jeg også har spillet rigtig, rigtig mange gange igennem årene, og gør det stadigvæk. Og det er fantastisk, som den også stadigvæk kan sætte gang i en fest. Og udover at Harris de vandt med Diggiloo, Diggiley, jamen var det så ikke også det år med Andy Paul? Anna Maria Lena fra Grækenland, den blev også spillet rigtig mange gange. Men altså dengang, der var der jo virkelig Grand Prix til, og det er jo ikke som nu om dagen, hvor man nærmest allerede få timer efter har glemt, hvad sangene de egentlig hedder i Eurovision og i det danske Grand Prix nu om dagen. Der er heldigvis nogle ganske få undtagelser, men Grand Prix'et i 1984, det stikker af og er stadigvæk her 40 år efter noget ganske særligt. Det skal der ikke herske nogen tvivl om.
Det var så bare lige nogle få sange, som jeg havde fundet frem, som har at gøre med 1984, og som har haft 40-års jubilæum her i det snart forgangne år, 2024. Men har du selv nogle gode forslag, og har du nogle gode historier omkring musikken fra dengang, jamen skriv det i kommentarsporet, så kunne det være rigtig sjovt at se, hvad det er, der kommer frem der. Der er rigtig mange gode ting at gribe fat i, og jeg vil også sige, at det er super godt, at vi snart skriver 2025, for så er der en stribe sange fra 1985, som har 40-års jubilæum. Skulle vi ikke aftale, at til påske, så laver jeg noget på Facebook, på Diskotek Venus Facebook-side, hvor vi gennemgår en stribe hits fra 1985 hen over påsken. Jeg synes, at vi skal prøve at se, om ikke vi kan få det op at stå. Tusind tak, fordi du kiggede med, og dans til musikken fra 84, for den holder stadigvæk. Hej hej.